Christina K. Hansen, bliver du den nye borgmester i Holbæk? Ja, det gør jeg. Og det gør jeg med et rigtig godt hold bag mig. Vi i SF, Enhedslisten, Dansk Folkeparti og Socialdemokratiet har underskrevet denne aftale, der går på, at jeg bliver borgmester for Holbæk Kommune på 1. januar 2018. Derudover så er vi lige nu her i forhandlinger med Lokallisten og med Radikale om at udvide kredsen og lande en politisk aftale sammen med dem. Så du bliver ny borgmester her i Holbæk Kommune, og du bliver så også Danmarks yngste borgmester. Hvordan har du det lige nu? Jeg har det godt. Det har været en rigtig lang nat, og det har været en lang dag også. Men jeg er utrolig glad for det samarbejde, vi har fået stablet på ben. Jeg er utrolig glad for, at vi rent faktisk har fået et bredt flertal. Det er meget gavnligt, tror jeg, for Holbæk Kommune og for den fremtid, vi også går i møde. Og du er så 24 år. Har du den erfaring, der skal til for at lede så stor en arbejdsplads, som en kommune også er? Borgerne, de har vist mig den tillid i går. 5.500 borgere har valgt at sætte deres personlige kryds ved mig. Det er jeg meget glad for, og det ansvar vil jeg selvfølgelig leve op til.